den griber, og den blev supercharged. Okay. Venner, vi gjorde den supercharged. Oh my god, vi skal passe på med det her, men vi skal altså... Okay. Hallo. Så er det altså på tide at finde sin indre mandige el frem. For nu kan du få et super mandigt sommeroutfit. Køb det i dag på denmandigeel.shop. Venner, i dag skal vi spille Minecraft. Vi skal rent faktisk spille Minecraft, hvor at jeg spiller med et mod lavet af lava. Det har vi gjort før her på kanalen, men han har lavet et nyt mod til os, og det skal vi teste ud i dag. Og så sidder jeg nok og tænker, et nyt mod, hvad går det ud på? Jo, nu skal I høre, hvis jeg lige tager en fin læderhat på og flækker en gris, så bliver den gris altså flækket af et lyn. Jeg bliver en gud, jeg bliver simpelthen Thor. Jeg svinger om mig med lyn, og så håber vi bare, at jeg overlever, ikke? Så det er i den her video et like, hvis du tror, at vi overlever nogle lyn. Men I må også gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om lavas mod. Skriv det ned, det vil vi gerne høre, og lad os så komme i gang. Lige efter du har liket den her video. Men vi står herinde i regnvejret, venner. Skal vi lige sidde sådan, så jeg sidder sådan lige midt i kameraet. Og så lige sådan. Og lige her. Men det vi skal, venner, det er, vi skal jo spille Minecraft, ikke? Og det er sådan, at de forskellige hjelme, der er i spillet, de har altså nogle forskellige evner med det her mod. Så har vi en læderhjelm, og flækker vi nogen, mens vi har en læderhjelm på, så får de altså et lyn lige face. Og mig bekendt, så bliver det kun værre, alt afhængig af, hvilken type hjelm vi har på. Så har vi noget bedre end læder på, så bliver det et større lynbang lige face. Og det synes jeg jo rigtig godt om. Så ved I hvad? Lad os starte med at lave nogle redskaber. Fordi vi skal jo altså have en pickaxe, vi skal have svær, vi skal have alle mulige ting. Ikke? Jeg tænker, at det første vi gør, det er, at vi lige får hamstret noget sten her, ikke? Og får lavet sin stone pickaxe og et stensvær. Og vi miner, vi miner, vi miner. Der er ikke noget herinde, vel? Er der noget herinde? Okay, ved du hvad? Vi skynder os lige at lave en stone pickaxe. Yes, sir. So nice. Og det er simpelthen bare sindssygt fedt, det her. Jeg tænker, at vi er nødt til... Det er ikke sikkert, at vi kan få fingrene i noget læder. Det må vi se, om vi kan. Men i hvert fald, så skal vi i hvert fald have fingrene i noget kul, så vi kan lave nogle torches, så vi kan udforske alle de farlige steder her i Minecraft. Ja, du har måske bemærket dig, at jeg siger Minecraft. Det er, fordi det er en mere eksotisk måde at sige Minecraft på. Minecraft. Jeg spiller Minecraft. Der er sikkert også nogen, der vil kalde det, at det er den noob måden at sige det på. Eller noob måden at sige det på. Ja, det ord, det slagter jeg også, så det er jeg rigtig god til. Jeg er virkelig god til at slagte sådan nogle ord her. Det er en af mine spidskompetencer. Men lad os lige få lavet et lille furnace. Vi laver også et svær, og så tænker jeg, at vi laver en backup pickaxe. Udover det, så lad os da lave nogle torches, fordi hvorfor ikke? Altså, så tager vi lige den der på. Yes, sir. Og så fjerner vi lige vores crafting table her, crafting table. Det vi skal nu, det er, at vi håber, at vi kan finde noget jern. Der er noget jern herovre, venner. Ja! Okay. Lad os prøve at se her. Jern her, yes. Og jeg tror, i den her version af Minecraft, der bliver det ikke lavet om til. Nej. Vi spiller den version af Minecraft, hvor det her, det bare er en iron ore, ikke? Så vi skal bruge 5 stykker. I ved, i den nye version af Minecraft, der bliver det til de her underlige, små ores-agtige ting. Det ser anderledes ud i hvert fald. Jeg har ikke spillet det så meget, så det bliver lidt forvirret nu. Men forvirret eller ej, så synes jeg lige, vi skal gå ned. Okay, vi har lige fundet noget hernede ved dig. Skal lige holde øje. Er der noget hernede? Der er en flagermus, ved du hvad? Den flagermus, den får godt nok. Den får dø ved lyn lige i face lige om lidt. Det kan jeg ondt at lyne med låger for. Så det vi gør lige nu, det er, at vi lige smelter noget iron her, så vi kan få fingrene i nogle ting, ikke? Det kunne godt være, at vi skulle have Keep Inventory True på. Vi er lige nødt til at sikre os, at der ikke kommer nogen og flækker os. Jeg tror godt lige, mens jeg googler, at jeg kan gøre sådan her. Prøv at se. Gør vi lige sådan der, så googler vi lige. Det skulle nu være fikset, venner, og jeg tror faktisk, at det er en god ting, vi gør. Det er mest fordi, at hvis vi ikke har det på, så er jeg lidt bange for, at vi kommer til at komme i problemer. Fordi jeg ved jo ikke, det her lyn, det kan jo teknisk set vel også ramme mig i hovedet. Og det der pæne nederen, hvis jeg skal samle nye ting, hver eneste gang, jeg lige flækker nogen med et lyn, ikke? Så det synes jeg er rigtig fint, at vi lige har Keep Inventory på. Tænker jeg også skal have nogle sko. Hvorfor skal jeg da have? Sådan, sko. Okay, vi tager lige vores ting med her. Og lad os så lige se, om der er noget, vi kan ramme med den her. Der er den her, lad os lige prøve at se. Kom her! Ja, yeah, du blev ramt af et lyn. Så i dag, lynbetvingeren Alien Gaming. Tror du nok lige om det, at Marvel de ringer lige om lidt og siger, nå, El, skulle du lige være med i den der sens, Avengers-film, som den nye Thor? Og siger, tak skal jeg, tak så videre. Det vil jeg meget gerne, Det vil være fedt. Vil det ikke være fedt? Men jeg synes, det vil være rimelig fedt. Og lige nu, der slår det mig, vi måske burde have lavet en Iron Pickaxe i stedet for Iron sko, men ved hvad, der er mere jern her, så det er så fint. Hvordan er det, jeg placerer den ovn? Okay, vi kan slet ikke se indgangen til ovnen engang. For filen også, det er da godt nok lige noget skralde, du har lavet der.
Men vi kan jo altså lave en iron pickaxe, hvis vi sådan lige havde nogle sticks her. Lad os prøve at se en gang. Oh yeah, very nice. Grunden til, at vi gerne vil have en iron pickaxe, det er jo simpelthen fordi, at hvis vi skulle være så heldige at finde noget diamant, så kommer den her, så bliver den altså ret brugbar, den her. Det gør den. Godt. Så fjerner vi lige den her, og så tænker jeg, at vi skal prøve at komme ud herfra. Og altså lige at flække noget af det her kul, fordi man kan altid bruge kul. Man kan altid bruge kul, ikke? Men vi har jo altså ikke noget mad, og det er lidt et problem os. Det er lidt et problem os. Fik jeg sagt, det var et problem os? Fordi hvis jeg ikke fik sagt det, så vil jeg gerne lige sige, det er et kæmpe problem os. Der er en creeper herovre, lad os lige prøve at se. Tag den creeper, og den blev supercharged. Okay. Venner, vi gjorde den supercharged. Oh my god, vi skal passe på med det her, men vi skal altså... Okay, supercharged. Okay, den sprang os i luften, den der. Respawn. Det var godt, vi havde keep inventory på. Damn, ellers så havde vi altså virkelig fået bøllebange. Det vi skal nu. Vi skal altså lige et smut over og finde nogle dyr eller sådan noget. Prøv at forestille dig, at vi lige kan flække en ko, så kunne vi måske lige få grillet noget kød engang. Fordi den altså lige får sådan en dejlig lyn lige i face. Ja, det er altså ikke dejligt for koen, men for os, så er det sådan en rimelig nem måde at få en bøf på. En stikbøf, eller hvad? Og det kan vi altså godt lide, ikke? Der er mobs herovre, der skal have et smag af aliens smag. Skal lyn i face? Okay, jeg prøver at sige smag. Du skal smage aliens smag. Okay, men vi fik også selv smagt aliens smag, og det var ikke helt sådan, som jeg havde håbet, det ville gå. Stop med at skyde på mig, skeletter. Jeg vil ikke finde mig i det. Nu går jeg en anden vej, fordi jeg vil bare gerne overleve den her nat. Det er en forfærdelig nat, den her. Stop med det der. Stop. Der er et får herovre. Men. Så kan vi få en seng, ikke? Ja, tak, mand. Det er vigtigt. Prøv at se her. Får man en seng, så vi kan få den her for... Ikke, ja, den her meget irriterende nat væk, ikke? Nu gør vi sådan her. Bum. Og en lille Los Singers. Yes. Yes. Vi vinder den her. Vi er sindssygt gode til Minecraft. Minecraft. Vi er så gode til Minecraft. Nu er det dag, ikke også? Ej, vi har ligesom vundet det her spil totalt. Og der... Hvad så her for? Jeg mangler altså lige noget mad. Jeg er ked af det. Okay, slap lige off. Fik vi den? Vi fik den her bøf. Vi fik bøften. Hvor er det godt. Yes. Yes. Der var ikke mere bøf, hvad? Var det alt bøf? No more bøf? Ja, teknisk set er det jo ikke bøf. Det er jo sådan en lamme... Lammekølle... Er du... Lammekølle? Lammekølle, er det? Men det skal vi selvfølgelig ikke dvæle for meget ved. Det vi skal nu, det er, at vi skal... der er noget kød herover. Det skal vi lige have. Der er også lige noget string. To string. Hvis vi nu havde tre string, det ville altså være rigtig fedt, fordi... der er også en pil derover. Prøv at forestille jer, hvis det virker, når man har de her sådan, pile. Det ville altså være fedt, hvis alt det her bang bang, det virker med pile. Jeg tror lige, vi er nødt til at tage hjelmen af en gang, og så går vi lige over flækker den her, fordi vi skal altså lige... Sådan, ikke? Yes. Yes. Og der er en mere. Huja! Smukt. Kom her, kylle. Kylle. Kom nu her, kylle. Så kylle. Sådan, ja. Venner, prøv lige at se herovre. Der er en af de her portaler, der er en lille kiste. Der skal vi da lige over. Det kan da være, der er nogle lækre ting, ikke? Det kunne da være fedt. Prøv at forestille dig, hvis nu var en... der er sådan en ravin her. Det skal vi tjekke ud, venner. Det er et godt sted, der. Og den måde, vi tjekker det ud nemt, det er, at vi gør sådan her, så kan vi nemt komme ned, ikke? Super. Men vi skal altså først lige over og se en gang, hvad der sker herover, fordi jeg tror, det bliver godt, det her. Og der er også en guldblok. Yes. Så en golden shovel, golden boots. Der er ikke rigtig noget, som vi behøver herinde, må jeg sige. Men guldblokken der, den vil jeg rigtig gerne have. Skal vi lige gøre bum, bum, bum. Og så lige sige swoopity-woopity. Så steger vi lige noget mad imens, ikke også? Så gør vi sådan der. Laver den her om, fordi så har vi altså til en guldhjelm. Og mig bekendt skulle en guldhjelm altså give et større bang. Vi kunne måske lige prøve at teste det en gang. Lad os lige prøve. Har vi noget mad? Vi har noget mad her. Super lækker. Lad os lige prøve at se. Måske kan vi gøre... Der er en fisk der. Måske kan vi få stegt fisk. Kom her, fisk. Okay, så det virkede ikke helt. Jeg ved ikke, om det er, fordi vi er vand. Men vi har i hvert fald tænkt os at fortsætte her. Jeg tager også lige min crafting table med. Måske burde vi have lavet os en økse. Men jeg gør det her med hånden, ikke? Vi har en hårfør hår her, ikke? Har Elie ikke hår, tænker jeg. Elie har hår. Ellers så flækker vi bare det med gevir. Det er sådan noget, Elie kan. Det er elgeting. Det ved godt, ikke? Elgeting. Det er bare lækker. Godt, lad os tjekke den her ravine ud, fordi jeg har på fornemmeren, at det bliver sindssygt med den her guldhat på, ikke? Så lad os kigge en gang. Vi skal ned og se, om vi kan finde nogle dias. Lad os se en gang. Det kunne være rimelig fedt, hvis den gik hele vejen ned til der, hvor man kunne få diamanters. Jeg ved det selvfølgelig ikke, men ved hvad. Vi tester det ud. Skal vi også lige få det her, så vi kan få noget jernarmor? Mere jernarmor, altså. Så skal der steges noget jern. Vi steger noget jern. Steg. Så har vi altså nogle af de her sådan så dejlige ting her. Og nu laver vi lige en chestplate, ikke? Har vi nok til? Vi har ikke nok til bukser.
God dang. Anyways, vi fortsætter vores rejse her. Okay, nu er vi nok til bukser, hvis vi lige tager det mere. Men det er jo ikke det, vi går efter. Vi går jo ikke efter bukser, vel? Vi går ikke efter nye bukser. Vi går efter stor lyn lige i face. Sådan, tag den. Så I det der? Det var godt lavet, det der. Ved hvad? Vi er lige nødt til at finde noget diamantos. Så det, vi gør, er, at vi lige flux går ned en gang, ikke? Det bliver altså nede på lag 10, og jeg tænker, her kan vi da godt finde noget, ikke? Lad os da lige prøve at se, om vi ikke kan finde nogle diamantos. Det vil være så kongefedt. Der er i hvert fald noget redstone. Redstone, det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide, venner. Der er noget vand her. Lad os prøve at se. Okay, det er en ravine. Den går hele vejen herned. Skal vi lige prøve at se, om vi er heldige at se, om der kunne være noget diger her? Kunne det ikke godt være det? Det ville være mega fedt. Lad os lige gøre. Dum, dum. Da, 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 da. Vi skal finde diger. Diger, diger, diger. Der er noget lapis, du. Baby. Der er meget her, hva'? Der er meget. Hvad lærer vi på? På lag 12. Interessant. Lad os lige prøve at se. Kunne der ikke godt være nogle diger i nærheden her? Nu er vi passeret, jeg ved ikke, hvor meget lava, det ville være rigtig fint. Okay, vi var lige ved at hoppe i lavaen der. Men stadig ingen dia. Hvad sker der? Ingen dia til Alien Gaming, men næsten en pil i face. Der er mere hernede, venner. Prøv at se. Lad os lige prøve at fortsætte her en gang, ikke? Kan det ikke godt være noget dia her? Det er godt nok en stor ravine, den her. Jeg hopper du lige ned i lavaen, hva' ven? Jeg er sikker, du lærer det, du. Du synes ikke helt, jeg er så heldig med det dia her. Nu kommer vi for langt op, ikke? God dang, man. Vi skal have nogle dia, altså. Hvorfor er der ikke nogen dia? Okay, der var lava hernede. Vi graver ikke under. Stryg det. Vi graver igennem herover. Det er sådan, vi gør. Venner, der er diamanter her. Prøv at se. Der er diamanter. Yes. Det eneste, jeg har gjort, det er at grave lige ud. Jeg tænker, hvor er der rampen på et tidspunkt? Så vi har 1, 2, men vi skal bruge 5, 3, 4. Har vi ikke nok til en femte? Venner, der er ikke en femte diamant her, ser det ud til. Vi havde næsten. Okay, ved du hvad, jeg fortsætter. Vi skal have en diamant mere, for vi kan lave en diamanthjelm. Venner, der er diamanter nu. Sådan. Lad os håbe. Yes, der var nok der. Det vi skal jo sådan set bare have 5 diamanter, så har vi nok til en hjelm. Og det får vi altså her. Det vil sige, vi skal have lavet en diamanthjelm, og så skal vi teste, hvor vild den egentlig er. Vi skal selvfølgelig forbi den lange gang her, som vi har grabet. Nej. Det er slet ikke hyggeligt det her, venner. Der er alt for meget, vi skal gå. Vi skal gå alt for meget, mand. Men det ser ud som om, at vi er ved at nå op til, hvor vi gerne vil være. Og hvis vi er lidt heldige, så er det nat. Så vil vi gerne have det nat, fordi så er vi nemmere ved at teste de her ting. Okay, lad os tage crafting table. Så gør vi sådan her. Yes, sir. Nu har vi en diamanthjelm også, ikke? Og jeg tager mit crafting table med, fordi det er en god ven, der har stået mig bi hele det her Minecraft-episode. Og nu skal vi simpelthen bare det op, ikke også? Så. Yes. Okay, vi er oppe, venner. Og nu skal vi teste hjelmene. Så vi har jo altså, vi har jern. Den har vi set, ikke? Og så har vi guld. Og så har vi diamant. Vi har ikke lige fået læder. Men venner, læder det også den svageste af dem alle sammen? Men lad os prøve at se her. Kom så. Yeah! Det var rimelig effektivt. Lad os lige prøve diamanthjelmen en gang. Det må da være endnu mere sindssygt. Så vi har en ny enderman herover. Jeg er sikker på, at vi kan flække ham fuldstændig. Lad os prøve at se her. Du skal ikke stjæle den der. I skal ikke stjæle det der. Stop! Okay, stop lige af. Så er det der, mand. Det er ikke fuldstændig amok her. Kan vi lige få det her mad med? Det vil vi gerne have. God dang! Jeg kunne godt vende mig til, at den her hjelm, den var så OP. Hvis vi lige får det. Vent. Kom så. Den blev... Okay, kom så. Skal lige lidt væk. Lidt væk. Yes. Den blev slået ihjel. Super. Det gælder om at komme væk, inden eksplosionen rammer, fordi gør vi det, så dør vi ikke. Okay, jeg er lige nødt til at teste den her igen, fordi jeg er virkelig god til det her. Jeg er virkelig god til at rende rundt med den her hat på og flække ting. Der er en mere herovre. Tag den. Yes. Men det virker som om, at den alligevel ramte mig, selvom jeg var et godt stykke væk. Der er en hund heroppe. Det er vi da lige nødt til at prøve at se, om den kan overleve sådan en her. Lad os se en gang. Gør vi lige sådan her? Det vil lige. Okay, den blev flækket. Den blev fuldstændig flækket. Men venner, jeg ved jo godt, hvad I sidder der og håber på. I håber på, at vi flækker en wither eller en enderdrag med det her. Og det kan vi da godt. Men så er vi lige nødt til at hoppe i kreativ en gang, ikke? Og give os selv nogle ting, så vi rent faktisk kan spawne de her ting. Hvad er det nu, man skal bruge? Er det soul sand til en wither? Det er soul sand. Jeg tror, det er 3 eller 4 stykker, man skal bruge. Og vi skal også lige have noget bedre mad, ikke? Kan vi lige fjerne nogle af de her ting, ikke? Vi skal lige have det bedste mad i spillet, ikke? Vi skal have Golden Karen, ikke? Lad os få 2 stacks af dem. Lad os få en gang Elytra. Udover lige at lave mig en Elytra, så må vi også lige se, om vi kan lave de her rockets. Flight duration 1. Hvordan får vi mere på? 3. Nice. Vi så ikke bare... nu har vi nogle stykker af dem. Cool. Jeg er ikke så stærk i det der med Elytra. Det er aldrig... Jeg har aldrig rigtig gjort mig så meget i det. Men jeg tror, det er dem, vi skal bruge. Anyways, venner, skal vi lige prøve at se, om vi nu har de ting, vi skal bruge, for rent faktisk at flække en wither. Det kan vel godt. Vi vil gerne have det med. Det er vores trofaste ting. Dem skal vi have med. Sådan er det meget. Altså, vi kan ikke bare efterlade dem med. Skal vi lige tage en testflyvetur? Ja, yes, den virker, ikke? Den virker. Super. Skal vi bare lige lande uden at dø? Ja. Godt. Og så tror jeg, det er sådan der. Og der. Der. Okay. Slap off. Jeg har lige glemt at lave mig selv bedre svær. Det kunne vi teknisk set godt.
Skal vi lige lave bedre smag her? Ja, det kan vi lige gøre, mens den lige siger bang. Sådan der. Yes. Åh, jeg er så pro til det her Minecraft-spil, ikke? Okay, hvordan gør vi? Sådan der, ikke? Flyver vi. Kom så. Flyv. Hvor er vi den? Rammer vi den? Vi blev ramt af lynet. Damn. Okay, nu har vi så problemer med at finde den. Så det var ikke så godt. Nu må vi lige prøve at se, hvor er den bassemand hen? Åh, nej. Vi blev teleporteret. Okay. Jeg er ikke så god til at flyve. Fik vi den der? Lad os lige prøve at se, hvor meget damage den giver. Jeg kan ikke ramme den. Okay, kom. Gas. Ramme den. Jeg tror, den blev ramt af lynet der. Det vi lige skal nu, ikke? Det er, at vi skal lige have den her. Lige en lille mad. Og sådan her. Yes, jeg tror, vi ramte den, ikke? Der blev den ramt af lynet igen. Okay, jeg tror, den bliver ramt nu. Ramme den der. Okay, lige en gang. Vi fik den. Damn. Og ved jeg så ikke lige, hvor stjernen røg hen. Fik vi den? I don't even know, men vi flækkede den med det her. Det var da sindssygt. Ja, så sindssygt, at vi lige, at vi lige laver en portal her. Kan vi ikke det? Vi laver lige en portal. Vi må gerne lave en portal her, ikke? Det må man gerne, ikke? Men det kan vi sagtens, ikke? Vi kan sagtens lave en portal her, ikke? Og så tror jeg, det er der. Bum. Lava kigger lidt bekymret på mig. Kan man ikke det her, Lava? Kan man ikke det? Er det forkert? Kan man ikke det? det kan man ikke. Dammit. Gør vi lige det her. Håber vi, det virker her, og at jeg ikke har smadret det. Respawn point er set. Okay, vi fik den heldigvis. Så I det der? Han var sindssygt provokerende, ham der. Så I det der? Ja, damn, vi nåede heldigvis lige at fikse den nu. Okay, vi gør det nu. Sådan, afsted med os. Og så spiser vi altså lige. Nu spiser vi lige, venner. Nu er vi herinde. Oh my god. Så det vi skal nu, det er, at vi skal prøve den her sindssyge mod med diamanthjelmen på Enderdragen. Vi skal se, om vi kan flække den helt nemt. Det er lige her. Okay. Så er vi oppe, ikke? Godt. Lad os prøve at se en gang her, ikke? Nu spiser vi lige sådan en lille golden carrot. Ja. Så hopper vi lige ud over, ikke? Jeg håber, vores Elytra virker. Smukt. Og så skal vi lige flække dem her. Ikke? Måske behøver vi dem faktisk ikke engang. Lad os lige prøve at se. Okay, det kører af det der, ikke? Lad os lige prøve at se. Måske kan den blive ramt af lynet. Okay, slap lige op. Hvorfor gør den så naller? Hvad sker der, Enderdrag? Nu tager vi altså lige noget guldrodsbremse her. Slap af med de vinger der. Det er overhovedet ikke fair. Okay, vi flyver. Vi er ikke klar. Stop nu. Okay, det vi gør nu, ikke? Vi flyver hen mod den, ikke? Lad os lige prøve at se, om vi kan nakke den uden at nakke det der. Det ser ikke sådan ud. Okay. Ja. Ja, det var sgu muligvis. Jeg blev ramt. Hvordan det? Jeg havde da keep inventory på. What? Okay, det vi gør nu, jeg har lige spawnet med nogle ting her, ikke? Så nu ser vi, om vi ikke bare kan flække den her med buen her. Jeg ved faktisk, skal vi lige prøve at se, bliver den så ramt? Bliver du ramt nu? Men du flytter dig bare. Stop lige med den her. Bliver du ramt? Bliver du ikke ramt med den her? Stop! Jeg hader Enderman, de er min værste ven. Hvis jeg bare slår dig. Sådan, tag den. Det er det mindste. Sådan, så fik du lige den i face, du. Okay, det vi skal nu. Vi skal lige prøve at se, om vi kan få dragen væk heroppe fra, ikke? Ved at fjerne de her. Lad os prøve at se. Aha. Jeg er virkelig dårlig til at ramme de her. Okay, kan vi ramme nogen nemmere end nogen, måske? Så mener. Vi skal huske at bruge raketten, ikke? Så er det. Det var så dårligt, det der. Jeg glemte at bruge raketten. God damn it, okay, men det vi skal nu, ikke? Det er, at vi skal prøve at se, om vi kan få... Jeg kan ikke komme tæt på dragen. Okay, nu spiser vi lige en gulerod. Det vi skal. Vi skal prøve at se, om vi kan flække den, ikke? Men jeg ved ikke, hvorfor den skal være så irriterende, den drage. Sådan, ikke? Den mistede meget liv, så er det. Sådan, ikke? Væk. Den mister meget liv, jeg bliver ramt det der. Okay, vi skal lige væk, ikke? Yes. Vi skal lige regenerere noget liv. Yes. Okay, det gør den op. Drage, stop med det der, drage. Okay. Drage, vi skal passe på de der stolper der. Okay, det er meget farligt der. Jeg skal virkelig regenerere noget liv her med gulerod. Kom nu, gulerod. Gulerod, kom nu. Okay, jeg er sikker på, at jeg kan. Okay, slap lige off. Heldigvis har vi stadig vores ting her. Okay, hvor er du henne, drage? Hvor er du henne? Tid til runde 2. Okay, stop. Det finder vi ikke i det der. Kom så. Yes, man. Og så fik den for lyn i hovedet. Den fik lyn i hovedet. Hvordan, lad os prøve at se. Det er vi lige forbi her. Yes. Så den skal bare lige have lidt mere lyn, ikke? Så tror jeg faktisk, den bliver flækket. Okay, lad os lige. Kom, sådan. Går vi sådan her. Endermændene, de skal ikke efter mig. Tag den, drage. Okay, kan vi bare hoppe op her? Stop med det der. Dumme drage. Stop. Okay, stop. Jeg er virkelig dårlig til Elytra, mand. Sådan. Vi ramte den der. Og den blev ramt af lyn. Jeg tror, vi har den her et slag tilbage, venner. Lad os prøve at se. Okay, jeg røg virkelig langt op her. Nu tager vi lige noget af det her. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor jeg er henne. Hvor er den? Baby! Kom til her. Yes. Jeg flyver for hurtigt. Ej, det er svært der. Okay. Ej, vi må da kunne ramme den. Det er da mega snud, det der. Kom så, drage. Jeg kan simpelthen ikke ramme den. Men nu flyver vi langsomt, ikke? Prøv at se. Okay, det er godt nok snud, det der her, drage. Kan du ikke lægge dig ned her? Aha. Der fik vi den. Får vi den? Dragen er hermed besejret af Elden Gaming, der slet ikke snød. Slet ikke gik i game mode. Slet ikke. Første forsøg. Ingen døde. Oh yeah. Men venner, I kan også ramme like-knappen i første forsøg. Fordi så ved jeg, at I godt kunne lide den her video. Vi ses, venner. Hej.